Ja. Så må du tage noget tøj på. Altså, man skal bare lige brænde hjem, så bliver det godt. Ja. En gede, tror jeg. Det var det fandme også. Bum du, hva'? Så gør han det lige på den lille wobbler. Jeg havde lige skiftet til den, fordi jeg tænkte, okay, det er bare kun op over det her. Der kan ikke blive på den her. Så kommer der en hule. Ja, jeg vil gerne med. Nej. Ja, den har bare indladet den. Nu skal den lige have lov til at ligge ude i nettet lidt. Så lige ud i vandet igen. Okay. Fedt. Ej, ikke klistret fingre nu. Ikke klistret fingre nu. Og på den her lille sag her. Jeg synes, det er vildt så meget blod, der sidder tilbage på den. Ja. Det var ikke fast irriteret på. Ja. Er du rådenskab en opvåg, gamle? Er du åndssvag en opvåg, gamle? Det er fandme i orden. Så må vi lige holde den op. Ja. Det er fandme imponerende der. Det var lige det, vi stod og snakkede om. Hold da op. Ja, jeg troede også, det var større end en nabo. Kan du ikke tage
nettet, det gør. Så kan min lille labrador i Sverige så ikke helt følge med. Du må godt bare lade den ligge nede i. Meterfotografen. Nå, flot den der, hva'? Nu må jeg bare lægge den ned i. Ja. Den der. Ja, jeg skal bare lige lægge den her. Sådan kan den ikke løbe nogen steder. Smid den anden i også der. Og så minus, det er nulstillet. 1,3 kilo arbor. Jeg er fanget på 1,2 en gang. Det er den største. Det er lige en ny PR. Det er sgu da meget godt. Ja. Og så lige helt tæt på her også. Lige på kameraet, så vi kan se den. Og så ned i nettet igen. Bum, den er sgu da flot. Bum, bum. 1,3 du. Det er fandme i orden. Ja.